Hej med jer. Jeg vil i dag snakke lidt om min læsemåned i januar. Det bliver ikke en wrap-up som sådan. Jeg kommer ikke til at gennemgå alle de bøger, jeg har læst. Men jeg synes sådan helt generelt, føler jeg, at det var en ret god, god læsemåned. Når jeg kigger på statistikken, så var det faktisk en ret sådan gennemsnitlig læsemåned. Og det er jo egentlig meget sjovt, at der er sådan lidt en forskel. Men jeg tror, det er fordi, at nogle af de rigtig gode oplevelser fyldte mere end de dårlige oplevelser, hvor at i Storygraph, som jeg har min statistik fra, der fylder alle bøger jo ens. Men lad os starte med starten. Jeg læste 9 bøger og 2.695 sider. Og det er jeg ret godt tilfreds med. Det er lidt ahead of schedule, hvis jeg skal nå min 100 bøger, og jeg tror det er 27.000 sider. Og så er jeg altså lidt ahead of schedule her med slutningen af januar, og det var også en rigtig god læsemåned. Jeg havde lyst til ofte at læse de bøger, jeg læste i. Langt de fleste af de bøger, jeg læste, var medium pace, og det er helt sikkert også den pacing, jeg synes passer mig bedst. Det er hurtigt nok til, at der sker noget, men ikke så hurtigt, at man ikke kan gå i dybden med nogle ting, og man ikke lærer folk at kende. Men altså, slow pace bøger kan også være rigtig, rigtig fine. Jeg læste 2. Den ene var House of Leaves, som jeg vil komme tilbage til lidt senere. Den anden var en lydbog af Kazuo Ishiguro, som jeg jo har et mål om at læse 3 bøger af. Og den hed Pale View of Hells. Og handler om en kvinde, som er sådan, ja, midalderen er måske endda for lidt, men altså hun har 2 voksne døtre, hendes mand er død, og hendes ældste datter har begået selvmord. Og det er sådan, ligesom sådan, den starter. Hendes yngste datter kommer så hjem og besøger hende. Og det får hende altså til at tænke tilbage på den gang, hun bor i England nu, og det her det får hende til at tænke tilbage på den gang, hun boede i Nagasaki i Japan. Og på nogle måder var det meget interessant at høre om Nagasaki, men fordi at det foregår efter 2. verdenskrig, de har flere af dem har forældre eller mænd eller et eller andet, der er døde under krigen og sådan noget, og på et tidspunkt tager de også ud og kigger på der, hvor bomben faldt og sådan nogle ting. Men helt generelt, så synes jeg faktisk, den var lidt kedelig. Den giver egentlig nok et meget godt, at den her efterkrigstids Japan, den måde, deres samfund er på, hvad der forventes af kvinder og mænd, og de er sådan meget høflige. Der er flere gange, hvor at hun svarer bare med et buk og sådan nogle ting. Så på den måde, men jeg synes, meget af dialogen virkede stiv. Jeg vil så sige, at det var en ret dårlig oplæser, efter min mening. Hun prøvede at lave stemmer, og det fungerede ikke rigtigt, så langt de fleste af stemmerne var enten irriterende, eller sådan meget opstyltet og meget stive. Og det er klart, at så bliver dialogerne også meget mere stive og meget mere irriterende. Og det kan have noget med det at gøre. Og så, jeg ved ikke, om jeg ikke forstod slutningen helt, eller om jeg har ret i, at det faktisk ikke helt holder. men jeg vil selvfølgelig ikke fortælle, hvad den slutter med. Men jeg synes måske ikke, det er sådan helt var lige mig. Så for mig endte A Pale View of Hills på 2 stjerner. Den var okay. Det var ikke sådan, at jeg havde at høre den. Og så er jeg jo altså kommet i gang med det mål. Nu vi snakker om mål, så har jeg også et mål med at læse en bog om måneden på over 400 sider. Og jeg har faktisk ovenikøbet læst en på over 500 sider. Det er igen House of Leaves, som jeg også vil vende tilbage til senere. Den er altså over 700 sider lang. Men jeg vil så sige, det nogle af siderne er sådan ret tæt skrevet, og andre sider er mere sådan her, ikke? Så det er lidt med forskel, hvor voldsomme siderne i den her bog er. Men igen, jeg kommer tilbage til den her senere, for jeg synes, der er et andet sted, det er mere relevant at snakke om. Men jeg vil kun snakke om den én gang i den her video. Og no surprise, så er over halvdelen af de bøger, jeg har læst, under 300 sider, fordi at jeg er bare mest til korte bøger. Det er sådan, det er. Langt de fleste af de bøger, jeg læste, har også været fiktion. Jeg har læst 2 bøger, der var non-fiction. En er Rune T. Kittes Ølkrummer ikke i sengen,
Jeg indrømmer blankt, at jeg i høj grad læste den her. For det første har vi bare arvet den. For det andet, så starter den med Ø, og jeg har sådan lidt et alfabet-challenge på Instagram. Så det var oplagt at læse den, når den startede med Ø. Den vender jeg også tilbage til senere. Og så den anden var Gift af Tove Ditlevsen, som så også... det var den allerførste bog, jeg færdiggjorde. Jeg læste faktisk den meste af den i december. Men jeg færdiggjorde den i år, og det er altså den tredje i hendes trilogi af memoirs, som blev kaldt København-trilogien, og som er oversat til engelsk. Den handler sådan ret kort om hendes liv, efter hun bliver gift første gang. Og hun har fire ægtemænd i løbet af sit liv, og man hører om de her, og nogle af dem er forfærdelige. Og der er især fokus på den mand, hun havde, som han var læge, og han forsynede hende altså med forskellige former for smertestillende, som hun blev afhængig af, og han holdt hende i den her afhængighed. Jeg snakker meget mere om den i min julevlog, som jeg lavede, så den kan I så overveje at se, hvis det er, at I vil vide mere om Gift. Genre tror jeg ikke, jeg vil sige så meget om. Jeg overvejer at lave sådan en måned for måned udvikling af genre, synes jeg måske kunne være sjovt at have i slutningen af året. Men langt de fleste genre har jeg jo læst en enkelt bog af i den her måned, fordi det er kun 9 bøger. De eneste, hvor jeg har læst 2, det er horror, og så er det historical fiction. Jeg vil så sige, det er faktisk nogle andre end de bøger, jeg læser mest, for jeg læser mest klassikere og literary fiction og sådan noget, contemporary fiction. Så det er nogle lidt andre genre, jeg har læst i den her måned, end jeg gør sådan gennemsnitligt, og det er måske også der, hvor at januar har skilt sig mest ud, fordi ellers har det på mange måder statistikmæssigt været en gennemsnitlig måned. Og det gælder altså også for det format, jeg læser bøger i. Cirka 2/3 læser jeg printede bøger, og 1/3 cirka har jeg lydbøger. Til gengæld så har jeg læst ret mange engelske sprogede bøger. 4 ud af 9, altså næsten halvdelen af de bøger, jeg har læst i januar måned, var på engelsk. 2 af dem var på lydbog, og det er faktisk meget normalt for mig at læse cirka halvdelen af mine lydbøger på engelsk, eller høre halvdelen af mine lydbøger på engelsk. Den ene var A Pale View of Hills, som jeg fortalte om lige før. Den anden var Lillian Boxfish Takes a Walk, som handler om en midt i 80'erne dame, som hedder Lillian, som nytårsaften i midten af 80'erne, jeg tror det er fra 84 til 85, der skal skiftes år, så går hun ud i New Yorks gader. Hun har boet i New York det meste af sit liv, og der er en masse minder i de her gader. Hun skal ned og spise aftensmad, hun skal hen og hilse på nogle venner og sådan nogle ting. Og hun kommer til at gå rigtig langt i New Yorks gader den her aften. Og man hører så om hendes liv i reklamebranchen. Hun arbejdede hos Macy's som copywriter i mange år. Hun var på et tidspunkt den bedst betalte kvindelige copywriter. Og hun bliver også gift og får et barn og sådan noget. Og alt det hører man om, hvordan kvindens... jeg ved ikke, om jeg vil egentlig sige kvindes. Der er jo nogle steder, hvor der er noget sådan, hun for eksempel er den bedst betalte kvindelige copywriter, hvor hun siger, hvorfor ikke bare den bedst betalte? Punktum. Men egentlig så handler det bare om et liv i New York, og det, jeg synes, det er helt vildt fedt, den måde, det flettes sammen på New York før og efter det. Det starter i starten af, altså i 1915 eller sådan et eller andet, starter hendes historie, og så bevæger den sig altså så op til midten af 80'erne. Så New York ændrer sig, livet ændrer sig, og hun er sådan ret frisk af en gammel dame. Jeg kunne virkelig godt lide hendes stemme. Jeg synes, hun kunne godt blive en af mine yndlingskarakterer i år, fordi hun var simpelthen sådan en frisk gammel dame, og hun var ikke... hun sad ikke fast, ligesom mange kommer til, når de bliver ældre, så bliver man lidt mindre fleksibel i sin tankegang, og det havde hun bare ikke, og hun var bare virkelig, virkelig likeable. Så det kunne jeg kunne virkelig godt lide hende, og jeg synes, det var en rigtig fin historie, hun fortalte. Så jeg endte med at give Lillian Boxfish Takes a Walk af Kathleen Rooney 4 stjerner.
En anden bog, jeg læste på... jeg læste House of Leaves, også på engelsk. Den vender jeg igen tilbage til senere. Den er, jeg ved ikke, den bliver bevist mange gange. Den er mange steder her. Men jeg læste også denne her, Susanna Clarks Piranesi. Jeg har kun lige købt den. Altså, og den er så flot. Altså, prøv lige at se her. Det blinker og blonker, og det, jeg ved ikke, om man kan se det, men det er sådan lidt embossed, så det sådan kommer lidt ud af siden. Og når man så går ind, så er der sådan forskellige sea creatures her, og det er de her rigtig fine søjler hen over ryggen. Jeg synes, det er en meget, meget smuk bog. Jeg kan ikke sige så meget om, hvad den handler om. Den handler om Piranesi, som bor i et hus, hvis udstrækning han ikke kender, altså han ved ikke, hvor huset ender, så et eller andet sted er det uendeligt stort. Og i underste etage, der glider havet igennem, og på øverste etage, der kommer skyerne simpelthen ned. Og Piranesi bor jo så selvfølgelig mest i midten, hvor der hverken er vand eller skyer. Og det tror jeg faktisk... Ej, jeg vil så sige, at han bor der alene, bortset fra en enkelt anden person, som han kalder The Other. Og det, man læser i bogen her, det er hans journal, hvor han skriver. Og det er en af grundene til, at jeg ikke vil sige mere, og uanset næsten, hvor du vil slå det op, så vil du se, at folk de fortæller meget lidt om, hvad den handler om. Og noget af grunden til det er, at den er skrevet sådan, at man opdager verden og ting og sager, og hvordan ting hænger sammen med Piranesi. Så han er på en måde en unreliable narrator, fordi at der simpelthen er mange ting, han ikke ved, og som han finder ud af sammen med os andre. Jeg kunne rigtig godt lide den. Den tog lidt tid, før den fangede mig rigtigt, men da den gjorde, så var jeg fuldkommen solgt, og den endte altså med at få 4 stjerner. Og når vi nu snakker om stjerner, så gav jeg i gennemsnit bøgerne, jeg læste i den her måned, 3,36 stjerner. Og det er jo der, hvor jeg sagde lige i starten, at jeg egentlig synes, at det her havde været en bedre læsemåned, end StoryGraph-statistikken viste. Fordi StoryGraph-statistikken viser 3,36 stjerner. Det er en helt normal sådan en karakter. Men jeg føler faktisk, at det har været en god måned. Og jeg tror, at en af grundene er, at der var en enkelt bog, jeg gav 1 stjerne, og det var altså denne her. Øl krummer ikke i sengen af Rune T. Kitte. Den er skrevet i 90'erne, den handler om øl, men den handler bare i høj grad bare om at drikke sig fuld. Og jeg synes humoren i den, vi kan se lidt billeder her, jeg synes simpelthen humoren i den var for lav. Til gengæld, så var den også den korteste bog, jeg læste, og det var nok også den eneste grund til, at jeg læste den færdig. Den var 48 sider, er altså den korteste bog. Og dermed så er det jo også klart, at den tæller ret meget ned, på trods af, at den har fyldt ret lidt. Og derfor så tror jeg måske, at sammen med, at den bedste bog, jeg læste, også var den tykkeste bog, nemlig House of Leaves, som jo var over 700 sider lang, og som jeg brugte en del tid på. Jeg bodylæste den med min mand. Det er Mark Z. Danielski, der har skrevet den. Og det her, det var simpelthen fantastisk. Som sagt, den tykkeste bog og den bedste bog, jeg har læst. Og så er vi godt kan se, hvordan at jeg måske synes, det var en bedre læsemåned, end en StoryGraph umiddelbart viser. Den er, jeg sætter lige nogle cutouts ind, den er sådan meget specielt sat op. De første 200 sider eller sådan noget, de er sådan ret normale. Der er nogle fodnoter, som der normalt ikke er i skønlitterære bøger. Men det er fordi, at den i høj grad er skrevet om, at den er en non-fiction-bog. Men det er den ikke. Jeg skal prøve at forklare, hvad den handler om. Den er ligesom sådan en babuska-dukke i bogform. Så hvis vi starter indefra den midterste babuska-dukke, den midterste historie, der er ligesom 3 lag. Det inderste lag af de her historier, det er, jeg tager dem lige ned, det er, handler om en mand, der hedder Will Navidson, som sammen med sin kone, Karen Green, og deres 2 børn, flytter ind i et hus. Will Navidson, han har været pressefotograf i mange år og har vundet en Pulitzerpris og alt muligt. Men nu vil Karen der gerne have, at han bliver hjemme lidt og er sammen med sin familie. Så de køber det her hus. Og det går sådan set meget godt. Han skal jo have noget at lave. Så han starter op med at vil lave en form for dokumentar. Så han sætter sådan kameraer op forskellige steder i huset, så han kan dokumentere det her med at bo i det her hus. Det, der så sker, det er, at
huset begynder bare at være mærkeligt. Det er lidt større indvendigt end udvendigt. Lige pludselig opstår der et walk-in closet-agtigt rum mellem forældrenes soveværelse og børnenes soveværelse. Det var der ikke, da de flyttede ind. Nede i stuen er der også lige pludselig en dør, og når man åbner den dør, så er der en gang, hvor der ikke burde være noget. Så det er et rimelig mærkeligt hus. Og resten af hans dokumentar her, som han laver, den kommer selvfølgelig til at handle om, at det her hus, det bare er mærkeligt, og de prøver at finde ud af, hvad der foregår. Og den dokumentar, der er så kommet ud af det, den hedder The Navidson Records. Og den dokumentar er der en mand, der hedder Sam Pano, som ser. Og hvis man går ind her på titelsiden, så står der godt nok Mark Seth Danielskis herover. Men på selve titelsiden står der faktisk By Zambano with introduction and notes by Johnny Truant. Og det betyder jo så, at største del af bogen her er faktisk skrevet af ham her, Zambano. Og Zambano, han er en ældre blind mand, en gammel blind mand, som sagt har set denne her The Navidson Records, og som skriver en ret lang gennemgang af den, hvor han også laver alle mulige ties til, hvad andre folk har sagt om de her dele af The Navidson Record, hvordan det går tilbage til blandt andet græsk mytologi og sådan nogle ting. Der er fodnoter med, seriøst, når han siger, at den og den synes sådan og sådan, så der er en fodnote, hvor der står, hvilken bog det er. Det er selvfølgelig fiktive bøger, men det er sådan ret gennemført i virkeligheden. Men Zambano, han bliver aldrig rigtig færdig. Han er jo som sagt blind, så det er blandt andet en del for en masse forskellige sådan assistenter, han får, som skriver det ned bare i hånden. Noget af det er skrevet ned på maskine, og andre ting igen. Altså, der er noget, der er i braille og sådan nogle ting. Og det bliver bare en masse løs sider, som ender i en trunk, som en af Johnny Truants, som var ham, der havde lavet introduktionen til den, en af hans venner, som hedder Lute, finder denne her trunk efter Zambanos død, og ringer til Johnny Truant og siger, at nu skal du komme og se det her. Johnny Truant, han tager så den her trunk med hjem, og begynder at samle bogen, få den renskrevet, få den sat i den rigtige rækkefølge og sådan noget. Og det er jo så det, hans fodnoter handler om. Handler om at have hans rejse med denne her. Johnny Truant selv, han er praktikant eller assistent, eller hvad man siger, i en tattoo-butik. Han bruger de fleste af sine aftener på at gå ud med sin ven Lute her og score damer og fortælle røverhistorier og tage stoffer. Og han har en lidt skrøbelig psyke, tror jeg godt, jeg kan sige. Jeg vil sige, at Zambano-historien, den er meget tynd. Den er i virkeligheden mest bare for at binde de to andre historier sammen. Men de to andre historier, de er helt fantastiske. Til at starte med, der er Johnny Truants historie ikke specielt interessant, men man bliver ret hurtigt fanget af Navidson-historien, og når man kommer lidt længere bag, så begynder man altså virkelig også at interessere sig for Johnny Truants fortid, hvad der sker i hans fortid, og hvordan tingene hænger sammen. Og det er et stort spørgsmålstegn, jeg kan ikke, altså det er ikke sådan, at man sidder med alle svarene, når man er færdig, man skal selv tænke sig til rigtig meget, og hvis man går ind på internettet, så kan man finde en masse fora, hvor folk diskuterer, hvad de forskellige ting betyder og sådan noget, så man kan læse den igen og igen og se, om man kan få nye ting ud af den. Jeg elskede det. Jeg kommer stadig nogle gange til at tænke, hvad må det der? Ej, måske hvis det er, at sådan... Altså, jeg tænker stadig på den nogle gange, og hvad tingene betød, og jeg elsker det der med, at man virkelig skal tænke over tingene. Hvis man ikke er til det, så er det her ikke en bog for en. Den er også en lille smule creepy. Jeg synes ikke, den er som sådan uhyggelig, men det ved jeg, der er nogen, der synes, den er, at den er decideret uhyggelig. Det synes jeg ikke, den var, men jeg synes, den var klart på den creepy side, og den var rigtig, rigtig spændende. Og derfor er den altså også den bog i den her måned, der har fået den højeste karakter. Den har fået 4,72. Sorry, jeg kører med kvarte stjerner. Så den er det, man vil kalde et stort
4,5 eller et lille 5-stjernes projekt her. Jeg vil sige et lille 5-stjernes projekt faktisk, hvis jeg skal vælge mellem de to. Meget, meget anbefalesværdig, hvis man har tid og mod på en lidt speciel. Der er jo også en masse appendix, som man også kommer til at læse. Jeg tror, det var det, jeg vil sige for i dag. Og hvis I vil vide lidt mere om gift her, så er den altså med i min juleblog, som I kan trykke på her. God læselyst.